klar, wie es gehen und singen. Ich bin nur mein Vorbild auf dem Fall. Ich bin ja kun, ganz gebrochen, die Haft. Die erste Sünde, die mir vor. Og det er et guld, der er fundet her. Ja, det er også lidt skræbt. Ja, det skal det er nemlig gode. Er det rigtigt? Okay, det er ligesom at formidle her historien, og så kommer alt det her. Og det er jo, han kiggede, hvad er det ledning, og det trukket, den gik op ad trapperne. Og det her, det er jo lidt kæft. Det er sgu da fint. Det er en gennem. Så han tager på en minut, der gør 9. Okay. Så gør jeg klokken 10. Ja. Ja. Det er rigtigt. Det må jeg jo næsten lidt holde plads til, at det er rigtigt. Jeg synes, det hjælper i dag, hvor vi ligesom kan offentliggøre det, og I alle sammen er lidt til at gøre det. Så jeg ved, at det er en tidsplan. Jeg kan godt orientere dig. Jeg ved, hvad det er, vi står med. Og så er jeg så nok en tur ret til. Helt vildt, altså. Og smilede. Ja, det er måske lidt kedeligt at sige, men jeg tror, jeg er peaked i en alder af 33, så jeg tror ikke, jeg får noget større nogensinde. Det er meget, meget spændende. Så altså i løbet indtil videre i din karriere, dit liv, det er noget af det største. Altså hvis vi også tager sådan noget som guldhornene, som vi vil kan arrangere som noget af det største fund i Danmark, begynder vi at komme derop ad? Ja, vi aner det. Vi bevæger os derop ad. Det er da helt klart, fordi der er så store mængder guld. Bare for en anden periode selvfølgelig. Og for vores fælles Danmarks historie, hvordan skal vi sætte det ind der? Jamen, vi begynder jo at kunne få en forståelse for den kreds af folk, der har bevæget sig omkring kongen i årene op mod midten af 900-tallet. Så ud over det genstande, så kommer de også til at blive ret stort fremadrettet. Og det, du har i hænderne, hvad er det for et smykke? Jamen, det er jo en armring, som tilfældigvis er smykket med to dyrehoveder. Og dyrehoderne er helt klart det, der fortæller noget om dateringen af det. Fordi ud fra de hoveder, så kan jeg sige, at det skal dateres til at være fra årene op mod 950. Og fra, jamen det er kun den absolute elite, der har båret de her smykker. Tre amatørarkeologer svinger søgeren. På samme måde, som de gjorde for 2 uger siden. Klart signal. Men hvad der bare skulle være en almindelig tur på marken, så det vil vi også grave på, blev til en uforglemmelig oplevelse for Marie Aagaard Larsen, hendes mand og deres fælles ven. Det kan være alle mulige ting. Det er en af de største stolt over at have været med til at finde det her fund. Så prøver vi lige igen. Det er en af de største dage i mit liv, og det vil det nok være for evigt. Altså, det er jo bare sådan en drøm, man forestiller sig som barn. Gud ja, der er nogen, der har fundet noget. Kan vide, om der ligger noget på den her mark? Og lige pludselig så var det mig, der fandt noget betydningsfuldt.